Hej og velkommen til bane 44. Det her er en specielt svær bane og med en meget udfordrende modstander, og hvor man skal forvente at have heldet med sig for at det lykkes. Ellers så risikerer man meget hurtigt, at man er nødt til at tage den om. Men vi prøver her og ser om ikke vi kan få til at lykkes og få det hele til at blive gennemført, uden alt for store udfordringer. Det burde kunne lade sig gøre. Lad os se om ikke vi kan få det til at lykkes. Vi smider først en artilleri ind her, og så vores buer også. Vi vil gerne have det hele til at flaske sig en lille smule for os, så lad os se om ikke det kan lade sig gøre her. Vi må hellere få skiftet ham her elefanten ud, og så smider vi noget mur ind i stedet for. Og så sætter vi kampen i gang og skynder os at smide en mur hernede bagved. Vi får brug for at købe os lidt ekstra tid heroppe meget hurtigt. Nu får vi smidt den her mur så langt væk som muligt, hvis vi kan få lov til det. Sådan der. Lad os komme tilbage til kampen her og se, hvordan det går. Trækket er, at der skal være så langt ned for dem her, at vores soldater her kan komme frem. Fordi så har vi vundet. Jeg vil sige tak, fordi I så med.